ser, hvad det kan du tage fra, for det er det, jeg har lavet. Det er faktisk væk. Jeg tænkte, du måske skulle kravle op på en stige, og så kigge på kunstnævnet, som ligger der. Nu har jeg altså ikke skiftet ud. Nej. Man kan slet ikke dreje på den der. Ja, det tror jeg ikke. Har du prøvet? Så er det ikke glas ud. Ej, det er fuldstændig samme. Helt samme, okay. Skal jeg tænke? Yes. Yes. 1, 2, 3, siger jeg. 1, 2, 3. Så tænder vi. Okay. Husk, der er strømme på, ikke? Jo, den snorer igen. Den siger det samme som før, ikke? Jo. Jo, for søren. Nu sker der noget. Hvad var det? Den lyser. Den lyser? Gør den det? Ja, den gør sgu. Ja, den lyser bare. Nej. Det kan være, det kommer måske. Og den rykker. Gør den det? Ja, den rykker. Ja, ja. Hej! Hej. Nej. Åh, det er UV. Altså, de her briller fungerer meget godt. Jeg kan tydeligt se, at det brænder herinde omkring kulhaløjet. Hold da op, det er kraftigt. Er det meget lys her? Ja, heroppe gør det, for det giver ret meget. Hvor er det flot. Nej, det er tidligere, at jeg kan komme op. Jamen, det er meget forårsaget.